Elementerne i tortur er jo det der med at nedgøre og ydmyge og fratage et andet menneske oplevelsen af selv at have kontrol. Så man er sådan fuldstændig underlagt et andet menneskes magt. Man ser tortur mange steder i film, i medier og populærkultur, hvor det er den her sådan enkeltstående hændelse, der står frem. Men man ser jo ikke hele det her efterspil, det har, den måde torturen påvirker liv på langt ind i tiden. وقال لي انت شوف قال لي رجعني هيك فيديو قال لي ما هذا انت قلت له لا ما انا صار يضربني قال لي ما هذا انت قلت له لا ما انا ضربني اخر شيء قلت له ايه انا وصار يضربوني بزياده. Det er helt grundlæggende i det at være menneske, at man altid har et valg, at man altid har mulighed for at gøre et eller andet, at man har en eller anden grad af kontrol. Så det der kontroltab og den der ydmygelse, det gør noget ved sådan vores menneskelighed, eller sådan den der følelse af at være et menneske med muligheder. Så jeg tror sådan på sigt, at så det at have mistet den der fornemmelse af, at jeg har selv mulighed for at forme mit eget liv, eller selv at tage beslutninger om noget, at det kan gøre noget ved oplevelsen af vores værdi. Og det er jo det, tortur kan. Det kan ligesom installere de her følelser i os af, at vi ikke er noget værd. Så er der mange folk, der siger, at det er bare overlevet. Det gjorde han fysisk. Det gjorde han jo som person. Når man har været udsat for tortur, så er det jo ikke, så stopper traumet jo ikke, når man så er ude af torturen. Altså så er der jo mødet med ens familie bagefter, den her oplevelse af at være anderledes eller blive anderledes med tiden, af at føle afstand til andre. Det påvirker alle dem, der er relateret til den her person, og det påvirker måske flere generationer efter.